Jeg er virkelig bange. Oh my god. Stille. Stille. Er du okay? Nej. Hey, jeg hedder Sienna, og jeg spiller Grøs Stikker. Jeg hedder Anna, og jeg spiller Tony Ekhade. Og i dag, der skal vi duellere. Og se, om der kan svare på flest spørgsmål om mig selv på et minut. Det lyder jo sådan meget nemt. Det er det ikke, fordi vi bliver begge to udsat for nogle forskellige udfordringer, som vi trækker. Så der er ligesom tre kort, og så starter vi så med at trække et hver, og det, der så er tilbage, skal taberen så udsættes for i slutningen af videoen. Så er det Stikker mod Ekhade, og jeg tror, Ekhade vinder. Ah, jeg tror, det er Stikker, der vinder. Ja, det. Nu starter jeg, så ser vi. Ja. Okay. Ej. Isfodbad og isterninger ned ad ryggen. Yes, ej. Så er det ikke mig. Det er da dejligt. Ej. Isfodbad, hvordan skal jeg svare spørgsmål, når jeg får jo hjernefryse og sådan noget? Ah, men kunne det ikke være varmt, dejligt bad? Ej. Er du klar? Ja. Okay. 3, 2, 1. Oh my god. Har du nogensinde tisset i bukserne af grin? Ja, det tror jeg. Hvis du vandt 1 million, hvad ville du så bruge den på? Ikke noget. Har du nogensinde løjet om, at du ikke har læst eller set en besked? Muligvis. Stav til Stikker bagfra. E-R-E-K-K-I. T.S. Hvilken person i verden vil du helst have et shout-out af? Justin Bieber. Hvornår græd du sidst? En eller anden film. I går, sikkert. Hvordan lyder dit onde herskergrin? Sådan et har jeg ikke, tror jeg. Går du op i likes? Nej, ikke længere. Hvilken sangtitel beskriver dit liv for tiden? Hvad vil du helst? Mist 500 følgere eller få 5 lusinger? Mist 500 følgere, tror jeg. Synger du i badet? Så er det nu. Ej, det var koldt. Det var vildt koldt. Nå, nu skal jeg trække. Jeg er virkelig bange. Dykkermaske og snorkel. Altså ser jeg så klam ud i år. Tror du, det er nemmere end at have is på fødderne? Og ned ad ryggen? Det kommer lidt an på, hvordan det er. Ja. Det kan godt være, det er svært at sådan snakke med på. Åh nej, jeg kan ikke så dum ud. Du siger bare til, når du er klar. 3, 2, 1. Nu. Hvilken app kunne du mindst undvære? Et eller andet spil. Ja, spil. Okay, er du en dårlig taber? Ja. Hvilken superkraft vil du helst have? Har du nogensinde slettet et billede, fordi det ikke havde nok likes? Nej. Hvad er du bange for? Ikke noget slange. Synes du, det er pinligt at vlogge på åben gade? Ja. Hvad definerer en god ven? En stor ven. Færdiggør den her sætning. Voksne på internettet er? Pinlig. Ja. Er du forelsket lige nu? Nej. Hvis du var med i et band, hvilket instrument ville du så spille? Guitar. Guitar? Kan du guitar? Nej. Hvad er dit stjernetegn? Skete. Færdiggør den her sætning. Jeg ville ønske, jeg havde... Usynlighedskræfter. Det er ikke et ord. Ja. Tiden er gået. Er du okay? Nej, jo. Der kommer spændt ad. Okay, jamen lad os se, hvor mange spørgsmål jeg svarer på. Ja, det er meget, meget godt. Okay. Og nu bliver jeg sådan lidt... Jeg er positivt overrasket. Okay, og hvor mange jeg har fået? Nej! Yes! Yes! Nej! Okay, så må vi se, hvad jeg skal gøre. Det, jeg skal lave, er... børste tænder uden at synke eller spytte ud. Mens jeg siger aftroen. Ej, det er ulækkert. Okay, jamen... Husk, altså Stikker. Problemet du i. Det er rigtig godt. Sig, det er din yndlingsserie. Stikker, det er min yndlingsserie. Og Gry er min yndlingskarakter. Gry er min yndlingskarakter. Han er bare virkelig godt skrevet og sådan virkelig godt spillet. Han er enormt godt skrevet, og de spiller så godt. Så er der sådan et lyd. Hvor er det?